Hej folkens, i dag bliver det en 5 lifehacks, jeg ikke kan leve uden. Fordi min sidste lifehacks video blev rigtig godt modtaget, der var mange der så den, så jeg tænkte, at det var noget, I godt kunne lide. Så jeg har fundet en masse lifehacks frem til jer, som jeg håber, I nyder. Så lad os gå i gang. Det allerførste er at bruge vaseline, når du farver hår. Og det er fordi, at hvis I er ligesom mig, så får I hårfarve overalt. Jeg får hårfarve heroppe, jeg får det på ørerne, jeg får det over det hele. Jeg er bare fuldstændig smurt ind i hårfarve. Men hvis du smører vaseline på, før du farver dit hår, så lige når der kommer farve, så kan du bare gøre sådan der med en vatpundal, og så fjerne det. Super effektivt. Husk det, hvis I farver hår er lige så klumset, som jeg er. For de negle, og det er, hvis du ikke har negleolie, som man nogle gange løber tør for. Altså nu har jeg godt nok negleolie, men hvis man ikke har negleolie, så kan du faktisk bruge kokosolie til at få din negle til at vokse og blive stærkere. Så det er også noget, jeg har brugt, når jeg ikke har haft negleolie, og det er bare fucking nemt. Altså, man skal bare have kokosolie, så kan man bare bruge det så meget ved. Og der er jo selv så meget kokosolie, så det var jo 5 år, hvis du kun bruger det til neglen, altså. Og det er et rigtig godt alternativ. Hvis I ligesom mig og har bumser, surprise, jeg teenager, jeg har bumser, og I vågner op om morgenen og bare tænker, fuck, en mega bums, hvad gør jeg? Tag en ske og hold den på bumsen, så forsvinder rødmen lidt, og så er den nemmere at dække med noget makeup. Den bruger jeg meget, fordi at der er ikke nogen, der gider at gå i skole med mega rød bums, vel? Men hvis du bruger noget koldt på, som f.eks. en ske, forsvinder det. Så super fedt. Jeg skal gøre, det er, at når I lægger makeup, så ved jeg ikke, om de fleste ved, så prøver man en crease farve, altså den, der ligger heroppe i globelinjen, hvad det hedder. Hedder det på dansk? Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. I en crease, som er farven, den mørkeste farve, tager og putter heroppe. Og tit og ofte laver jeg sådan brunlige nude øjenskygger. Og min bronzer, generelt alle bronzer, har en perfekt farve til at fremhæve sin crease. Eller globelinje, eller hvad det hedder. Så det er fucking smart. Og ja, det bruger jeg tit, når jeg ikke gider til min øjenpille frem. Så tager jeg bare min bronzer og bruger den. Som I nok har set i min Gør mig klar med mig, det er, at jeg bruger body mist eller parfume i håret. Og jeg ved ikke, om det er sundt for håret overhovedet. Jeg har ingen idé, om det er sundt for håret. Men jeg bruger body mist fra Victoria's Secret til at sprøjte håret, og så dufter min hår godt hele dagen lang. Så det er fucking dejligt, fordi man har ikke lyst til at dufte ret. Altså, man vil ikke dufte godt. Det vil jeg alle sammen jo. Så det bruger jeg. Og jeg får mange komplimenter på det. Så jeg sprøjter lidt i håret, og så sprøjter jeg det på min hårbas, og så baster det igennem mit hår. Så hvis jeg synes, det dufter godt, så gør det. Godt. Det var alle mine lifehacks. Tak fordi I så med. Jeg håber, vi ses næste video. Jeg elsker jer sammen. Og ja.